Fordi at folk er begyndt at bruge de sider, som for eksempel det site, der hedder Wikipedia. Som jo faktisk er en slags leksikon på nettet, men det er frit tilgængeligt for alle. Man kan selv, hvis man har lyst til at gå ind og redigere i noget, så gør man bare det. Alle kan tilføje information. Det er frit flow. Og der er ikke rigtig nogen, der verificerer, om det, man nu skriver, er korrekt. Ingen holder øje, og det giver problemer. I onsdag sagde vi her i programmet, at det brugerstyrede internetleksikon Wikipedia ingen opsyn har med forkerte oplysninger. Det var ikke korrekt. Og her har vi et andet eksempel, som jeg har fundet frem i går. Nu skal du bare se her. Det er om en dansk person, der hedder Cecilie Frøkjær. Så kan vi se her, hvad står der om dig på Wikipedia, kan man tænke, ikke? Anne Cecilie Frøkjær Jensen, født 12. maj 1953. Den er roligt. Det er jo ikke forkert, vel? Og Cecilie er vegetar og notorisk kendt for at være en hyppig rødvinsdrikker. Så er vi not. Så hernede, der står der, at Cecilie til efteråret skal starte som vært på TV3's hitprogram Wipeout. Ja, Anders, der er noget, jeg ikke har fortalt dig. Nå, men prøv at se en gang. Tillykke med fødselsdagen, Cecilie. Ja, det er tabt. Jeg skal desværre være oprettet som bruger og sådan noget, så du kan ikke nå at gå ind og lave noget om. Jamen, nu skal du bare se. Nu skal du bare høre. Nu skal du bare se. Det er nemlig dig, Anders Breinholt. Så du kører til daglig i en Citroën Berlingo. Du er glødende Brøndby-fan, og så er du født meget pigmentfattig. Og i slutningen af 2008 kom det frem, at du lider af en albinosygdom. Det er altså informationer, vi kan finde om Anders Breinholt, hvis man går ind på Wikipedia. Og så skal jeg også desuden beklage, at det fremstod som om flere opdigtede oplysninger om min medvært Anders Breinholt og mig selv rent faktisk var lagt ud på Wikipedia. Det var ikke tilfældet. Så vi beklager unødagtighederne.